Hey, hvad så YouTube? Det her det er endelig en video fra Danske Famous. Mit navn det er Emil, og hvad er dit navn? Det er Christian. Christian. Og vi har lavet en ny kanal her, og jeg ved ikke, der er ikke, vi har også lavet en Steam-gruppe, og vi har en Twitter, og Christian, hvis han får bedre internet, så vil han måske livestreame. Og alt det ved vi ikke helt nu. Men hvad hedder det? Vi har lavet en ny YouTube-kanal, der hedder Danske Famous. Og hvad hedder det? Vi kommer til at spille Black Ops 2. Det kommer jeg til at spille live commentaries, og måske commentaries, hvor jeg snakker om et eller andet emne. Og vi kommer til at spille Battlefield 3, det tror jeg i hvert fald, hvis jeg kan trække det. Og så måske Battlefield 4, som jeg også kommer til at spille, hvis jeg også kan trække det. Så vil jeg lave live commentary MV3, og så vil vi, Christian han vil optage LOL, fordi jeg er lort til det, og så spiller jeg egentlig bare med ham. Og så spiller vi vores main spil, det bliver så CSGO. Og så kommer vi måske også til at spille Unturn, det ved du godt, hvad det er, Christian, det ved du godt. Og det kommer vi så til at spille, og det kommer vi så til at spille online i. Og så selvfølgelig også Minecraft multiplayer let's play. Så det er egentlig bare det, vi kommer sådan til at lave på kanalen. Og så håber jeg selvfølgelig, at I vil like, subscribe og del, fordi det vil hjælpe os rigtig meget med at få kanalen til god. Og så må I også gerne skrive det til jeres venner, at den her kanal den findes, og det kunne være super fedt. Var det egentlig ikke alt det, vi havde? Jo. Jo, så ses vi på YouTube.